Velkommen ind for her i Unibet Expert TV-studiet. Der er altså fuld gang i FA Cup-kampene rundt omkring i England. Et rent Premier League-opgør spilles i Liverpool, hvor West Ham er på besøg. Og Zach, jeg glæder mig til at høre, hvad du vil spille på den her kamp, for Liverpool er jo i gang med et tæt program. Nu stod de Stoke forleden dag efter 120 minutter og en strafsparkskonkurrence. Og de har igen en vigtig Premier League-kamp om et par dage. Og vi ved jo ikke, hvor mange spillere han roterer rundt med den gode her Klopp, men vi skal forsøge at gøre os lidt klogere på det her. Liverpool mod West Ham. Og de spiller i hvert fald ikke som den første kamp mod Exeter, så bliver de skilt ad Liverpool. Altså, så det bliver jo et stærkere hold, han forsøger at sætte sammen her. Det er der ingen tvivl om. Men, som du siger, et meget, meget komprimeret program, og det var jo forfærdeligt for dem, at de ikke kunne formå at gøre det færdigt bare inden for 90 minutter mod Stoke. For det her wear and tear, der kommer hen over de her program, det kan altså komme til at gøre ondt. Også når de rammer ind i Leicester på udebane få dage efter den her kamp mod West Ham. Tilbage til den. West Ham har haft et rigtig, rigtig godt tag på dem, har jo store offensive kvaliteter faktisk. West Ham Payet er kommet tilbage og blomstrer. En super spiller, måske det bedste indkøb i sæsonen over hele ligaen. Helt fantastisk spiller. West Ham har vundet både ude og hjemme, og jeg har hæftet mig ved, at de har vundet alle fire halvleje i de her indbyrdes kampe med Liverpool i sæsonen. Det kaster jeg lidt efter. Det er der faktisk et rigtig fint odds på. Det kaster jeg lidt penge efter, at den tendens fortsætter. Så udholdet, altså West Ham, vinder mindst en halvleg. Ja, det lyder meget fornuftigt. Jeg har noteret mig, at jeg skal lige have styr på, hvordan de egentlig stiller op. Både West Ham, men ikke mindst Liverpool, som vi altså lige snakker om før, det her meget tætte program. Og nu har de selvfølgelig i næste måned en Liga Cup-finale, de kan se frem til. Men lad os spænde på at se, hvordan de stiller op. Uanset hvordan de stiller op, så synes jeg, det er hold. Begge hold, som giver og tager i begge ender. Uden at det skal misforstås. Og derfor så mener jeg, at det er en kamp, hvor der godt bliver scoret et par mål. Og jeg tror, at begge hold får scoret. Yes. Jeg var faktisk ude efter at gå efter en overraskelse. Fordi jeg kiggede oddsen igennem første gang og tænkte Liverpools hårde program. Og det var faktisk inden de 120 minutter mod Stoke. Så tænkte jeg, at du får 5,5 på en West Ham sejr. Det lyder da som et gedint overodds. Så spillede de kamp mod Stoke, og så skal jeg altså love for, at det der over os, det fik en på goddagen. Det er fra 5,5 nu nede i odds 4,30, hvilket vil sige, at Liverpool også så stiger så tilsvarende. Men der er en helt klar forventning hos de spillere, som har været tidligere ude her, og så sagt, den her, skal West Ham på et eller andet tidspunkt kunne snuppe Liverpool, så er det nok nu, fordi er der en turnering, som de måske kan blive tvunget til at nedprioritere, så er der nok FA Cup. Nu har Klopp sin pokalfinale. Så kryds 2 graderingen, den er altså attraktiv, så lang tid den ligger omkring de der 2 gange pengene. Men jeg er enig med dit resonemang. Det er 2 hold, der giver og tager, så begge hold til at score, den er med på. Vi får se. Liverpool er altså med West Ham, men måske er det en god idé lige at holde en lille smule på pengene indtil en times tid før kampstart, så jeg ved, hvordan de to trænere griber opgaven an i FA Cup'en med Liverpool mod West Ham.